Alle sejl er sat til, når det lille jagtslot ude i dyrehaven i Eremitageslottet skal genåbnes efter en langvarig restaureringsproces, som har været støttet af Augustinusfonden med 10 millioner kroner. Alle venter nu på, at regentparret de skal ankomme i karet. Vi venter også, men først og fremmest så glæder jeg mig til at byde jer seere indenfor i det smukt restaurerede lille slot. Og det er åndeløst smukt. Det lover jeg jer. Så følg med her på DK4.